Hey, hvad så? Vi spiller sgu igen noget Hunger Games. Yes. Benjamin. Nå. Hvad hedder det? Det her, den map har jeg sgu aldrig prøvet før. Men jeg ved bare, vi starter om 5, 4, 3, 2, 1. Go! Jeg ser en kiste foran mig. Jeg ser den. Der er noget arrow. Og jeg fik ikke en skid. Hvad sker der for det? Vi nakker ham der. Kom så. Ja, gå dog væk. Klamme dyr, mand. Hvad fanden har jeg gjort ham? Slå måske ham til at starte med, men altså... Jeg har en fornemmelse om det her, det bliver ikke et særlig godt game. Bare en lille fornemmelse. Hold kæft, hvor jeg snørtede, mand. Kæft, det flabet. Nå, hvor er der sådan en kiste? Nogen der vil... Wow. Hvis det var live lige nu, ikke, så skulle I fandme skrive, hvor fanden der lå en kiste. Fordi jeg har en fornemmelse om, det her game, det er ikke noget, der bliver særlig godt. Ej. Og hvorfor bliver jeg hele tiden kastet tilbage? Nå, nu er jeg helt ude. Det er... Ej, der må bare ligge en stensvær, eller... Ej, seriøst. Hold kæft, en nedre kiste. Det der... Amen, det er næsten for dårligt, det der. Hvordan kan der være det her i en kiste? Amen altså. Kæft noget lort. En kiste til. Og så er der bare noget lort igen. Og de der sticks, de er faktisk meget gode. Men du lige pludselig finder en 2 diamonds, ikke? Så er det lige pludselig, så er det, wow, så har man en stick. Ja. Der er en kiste. Noget armor i. Hvorfor kan jeg ikke tage sko på? Nå, jeg har gold boots. Nå, okay. Så smider vi lige dem op. Okay, jeg er bare ikke heldig lige nu, hedder det. Fordi hold kæft, hvor er det flabet. No, Benjamin! Run! No! Oh, der er en sapling. Der er en kiste. Er den lootet? For fuck's sakes. Ej, det må man ikke sige. Hvis nogen skriver det i kommentarerne, ikke? Puha, siger jeg så bare. Så skriver jeg noget i kommentarfeltet. Puha. Det må man ikke sige. Nej. Der er 2 kister der. Yay, den var ikke blevet taget. Lad os se, om den er blevet taget. Yes, Benjamin. Så kan man godt se, det bliver lidt voldeligt nu. Nå. Hvor er der nogle små bøsser? Ej, det må man heller ikke sige. Der er ikke noget galt med bøsser. Inden jeg bliver totalt hævet på. Der er ikke noget galt med bøsser. Det kan godt være nogen, de synes det, men det synes jeg altså ikke. Det er tæt på det der. Prøv lige at tænke, hvis jeg var kommet længere op, så havde jeg sgu død på grund af det. Det var godt nok noget. Nå. Er der et eller andet fyrkaveri ting eller sådan noget, man kan se? Der er en eller anden deroppe, men altså... Jeg vil helst ikke prøve at komme derop. Jeg kan se en... prøv lige at tænke, hvis jeg havde en bue, mand. Kæft, det ville være cool alligevel. Det ville være cool med K. Kender I det følelse? Cool med K. Jeg tror lige, han faldt noget ud. Så jeg går lige ned og tager hans ting. Hvor ligger det? Der var noget der. Der var noget bedre gear der. Hvorfor kan jeg ikke få et hit? Der er en, der tror, han kan tage mig. Det kan han måske også. Han fik det første slag. Yes. Og så blev han dræbt. Det var ikke så godt. Nej. Nå. Var der en der lige hoppede ned? Var det bare mig, der lige så det med det blotte øje? Jeg har faktisk et meget godt øje. Nej, det ved jeg ikke. Nå, men hvor mange er der egentlig tilbage? 12. Okay, 12. Og nogle af dem er sikkert deroppe. Og jeg tør ikke at gå derop, fordi jeg gider ikke at dø på den måde. Men prøv lige at tænke at være en af de bedste på serveren. Eller have de bedste ting her i det her Hunger Games, ikke? Og så bare... Kæft, det må være noget. Lol, ham så jeg overhovedet ikke. Han har jernbuddies og en hjelm. Jeg skal bare have det første slag på ham. Så er han min. Nu er han død. Og kæft, han er død.
Yes, Benjamin. Det var den tur for ham. Det var godt nok en nederen en, tror jeg, men altså... Lad skammen være med sig. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg sagde det der. Nå. Jeg tør ikke. Jeg tør simpelthen ikke, men jeg bliver her, fordi indtil videre har jeg nakket pænt mange. Nå. Hvor er der nogle små babyer? Okay. Jeg håber vel ikke, det er babyer, der sidder og spiller Hunger Games. Ej. Eller mindreårige. Totalt mindreårige. Altså. Gider altså heller ikke at komme... Hvad? Nå, lol. Nå. What the fuck? Bak det... Ej, hallo. Jeg kan høre fyrværkeri, men jeg ved ikke sådan helt, hvor det kommer fra. Jeg troede, det var meningen, der skulle være sådan lyn. Det plejer der at være på den her server. Sådan lyn, der plejer at slå ned. Det er meget smartere. Så kan man virkelig se, hvor de er. Men det kan være, nogen de har klaget. Og sagt, jeg synes altså, det er for nemt nu. At finde ud af, det går alt for hurtigt. Ja. Det var også meningen. Nå, det er min egen, jeg kan høre. Ah, smart. Hold kæft, jeg lød dumt der. Nå. Nu kommer der sikkert i kommentarfelten. Ja, det gjorde du faktisk. Nå, okay, gider du at gå? Ej. Nå. Hvor fanden er der nogen? Er det bare mig, eller kan I, har I set en endnu? Skriv i kommentaren, hvis I har set en, som jeg ikke har set. Hold nu kæft, mand. Tralalala. Kæft, det er et kedeligt Hunger Games lige nu, synes jeg. Der er overhovedet ikke noget krig i det, jo. Kom nu. Og der er en kiste, og kæft, hvor er den godt gemt mig. Ej, det er den ikke. Den er sikkert taget. Nå, det var den ikke. Oh, wow. Hvor er man smart nu, hva'? Nam. Og smider man lige den der ud, og så går man lige herhen. Og så er der ikke noget, så putter man lige den der ned, og så... en snibbold, ikke? I det her, ikke? Den er ond. Hvad hedder det? I mit tidligere Hunger Games, ikke? Det er bare sådan noget... Det er bare sådan, ja. Så er jeg bare slået. Ja, det gør den. Den gør sådan, så din skærm, den er helt tæt på. Så du kan ikke gøre en skid næsten. Det her er helt vildt svært. Og hold kæft, hvor er det egentlig irriterende lyd at høre på det der. I hvert fald, når jeg ikke kan finde ud af at komme op af det der. Jeg er bange for. Okay, vi tager chancen. Vi tager chancen! Du. Det var hurtigt, jeg tog den chance, var. Okay, kæft, hvor gik det hurtigt. Oh yeah, Benjamin. Det går godt. Det går godt, tror jeg. Jeg tror, det går godt. Hvorfor holder jeg ikke shift ned? Kommer jeg op? Nå. Skal vi ikke bare holde her for i dag? Nå, nej. Jeg klarer den. Jeg skal nok klare den. Der er en dernede. Jeg venter. Jeg vil klare den. Så kan jeg gå ned bagefter. Det er tæt på det her. Jeg tror lige, jeg faldt ned der. Mand. Det er scary. Det er fail. Okay, tilbage her. Og så der. Jeg død, hvis jeg falder ned. Det ved I godt, ikke? Scheisse, mand. Jeg er der faktisk. Man. God. Benjamin. Jeg håber seriøst ikke, der er nogen. Er ham, der var her. Enderpearl ned. Yes. Hold kæft, for godt. Så kan jeg sgu altid komme ned igen. Og det tror jeg allerede bliver nu. Fordi hold kæft, der ikke er en skid heroppe. Dernede. Han har ikke set mig. Er han en new player? Lille... Undskyld! Kæft, han har en jernøkse. Jeg får ham. Hvis jeg selvfølgelig kunne finde ud af at løbe. Hvorfor fuck laver jeg den så meget? Lol. Du skal ikke stå der og bruge din enderpearl. Jeg tror, min computer lagger lidt. Nej. Nogle gange kan jeg ramme ham.
Oh my god. Oh, scheisse. Boops, mand. Jernøkse. Hvad var der mere, jeg fik? Noget godt, der jeg kan se her. Nej. Jo, der ligger sgu... Er det en bue? Nej, det er ikke nogen bue. Men der ligger nogle pile. Har jeg fået en bue? Ja, jeg har fået en bue. En gulerod væk med nogle sko. Og så skal vi lige have de der pile op der. Mælk. Hvor fanden render rundt med mælk? Det er... Sådan der. Jeg vil bare have lidt af det gode. Fejl. Så mangler jeg kun lige den der chain, når det er mælk. Har jeg noget dårligt at smide? En cookie. Hold kæft, jeg smed den lige ud der, gjorde jeg ikke? Den er der snart. Yay! Nå, er der ikke snart deathmatch? Der er kun 3 tilbage, eller hvad? List. Der er kun 3 tilbage, og der er ikke deathmatch endnu. Helt seriøst, mange der mener de, at vi skal komme ind her. Kom ind og kæmpe med mig. Au. Hold kæft. Hvor er der nogen? Nu stopper de. Hold kæft, noget ned og noget. Kom dog ind på midten. Kan de ikke bare det? Det er sgu ikke særlig svært at komme ind der. Nej, det er det altså ikke. Men altså. Jeg får det helt varmt nu. Jeg besvimer, men det er bare for sjovt roligt. Jeg skal ikke til at ringe og alt muligt. Jeg ved heller ikke, hvor jeg bor. Men det gør jeg. Jeg ved måske godt selv, hvor jeg bor. Det giver lidt sig selv. Kommer noget Minecraft musik. Der er en kiste. Der er et æble. Nam. Ej. Jeg har ikke nogen bil. Hvorfor slukker musikken ikke? Hold kæft, det er højt for mig. Ja, tak. Men så, det er fint nok. Ej, det er ikke det. Nå, hvor fuck er der nogen? Jeg tror ikke, der er nogen i forvejen. Yeah. Gæt hvad der engang skete. 3 tilbage, og mit Minecraft crasher. Nå, jeg gider ikke til at tage til Hunger Games. Vi ses. Ej, rolig.